Men det er jo tre forskellige blandinger, vi laver sådan af størrelsen. Ja. De er hård, og som passer optimalt. Ja. Ja. Og en speciel blanding, når de skal inseminere dem, for at de bliver godt tykke. Ja, så de skal have noget godt foder og det hele? Ja, det skal de. Ja. Så det er din primære opgave, det er at give dem ordentligt foder? Så ja, det er så. Ja. Okay. Og hvad race er det? Er det alt slags forskellige? Det er sortbro og rødbro. Ja, okay. Ja. For det meste. De springer noget rundt. Ja. Hva? De nyder. Det her, det kan man sige, det er så det udendørs hotel, du har. Det er det her så. Der er noget, der er mere udendørs end det her. Er det? Ja. Nå, går de også bare ud på... Nej, det gør de ikke. Ja. Nå, okay. Det så kan vi styre til vesten. Nå, okay. Og det skal vi. Så skal have noget økonomi, så skal de rå hele tiden. Okay. Og du er stor i fart. Og det er min telefon, der ringer. Nu slukker jeg lige. Det var Theonor. Kan vide, hvad de vil. Er det noget hemmelighed, hvad det koster at have et værelse med sådan en kald her på dit hotel? Nej, det koster en 15 kroner cirka om dagen. Alt inklusiv. Men det indebærer jo, at hvis der dør igen, eller hvis der igen der bliver med kald og sådan noget, så er det så mit problem. Det er dit problem? Ja. Det er nogle små nogle af dem her? Det er de mindste tyrekald, som stadigvæk får mælk. Nu når det med i hvert fald. Nå, okay. Så... ja. Og det har jo dejligt nu her de sidste 8 måneder at give mælk her. Men de næste 3 måneder, der er det træls. Er det? Ja. Hvorfor? Fordi. Nå. Der er sne og vand og skidt. Ja, på den måde der, ja. Men okay. Kalden, det er godt tilfreds med. Ja. Masser af frisk luft. Og ja. Så må vi jo bare i have bitten. Ja, fordi det med at lukke ind, det er jo ikke så... Det skal være så moderne i dag, med, ikke også? Der skal være noget frisk luft. Ja. Og det er jo overdækket derinde, så det er ligesom en hule. Ej, så der er jo lunt og godt. De har godt derinde, har de ikke det? Der er sikkert 10 graders forskel, hvis vi prøver inden under og så uden her. Ja. Så, og hvad er for noget godt foder, du giver dem her? Jamen, det er sådan en blanding af kolbemajs og græsinsalace. Ja. Og så en tilskudsfod blanding ovenpå til de mindste her. Ja. Men det er lidt usædvanligt at føre tyrekald op på fuldfor, altså med sådan til den grovfor blanding. Kom bare frem her, hvor jeg lige kan se jer. Der. Ja. Og nu de er lidt skræmt, den her, eller hvad? Er det bare... Nej, altså lige frem kælde, det bliver de jo godt nok af. Det bliver jo. Det bliver omgængeligt, men ikke kælde. Nå, gør det ikke? Jeg har det jo i cirka 20 måneder. 20 måneder? Ja. Ja. 18-20 måneder. Der bor de her. Ja. Men de har godt her på hotellet, ikke? Det skulle de helst have. Men så grover de også for lidt. Så bliver de færdige til at sende hjem, og så tjener jeg ingen penge. Nej. Nu skal vi have gjort stålerne ren, kan jeg se. Ja. Og så kan vi ikke komme andet sted hen. Nej. Her i Vindvest, der har man både en betang- og en krokkeklub, og de spiller altså hele året rundt, uanset vejret, og hvor koldt det er. Prøv at se, så mange der er. Se, der kommer flere spillere der også. Hold op. Det er de professionelle, der kommer nu, kan jeg se. Kommer de helt stærkt. Dem, de skal jo møde, de kommer en time før. Nu skal du prøve, Mås. Det her er en ånd, den spiller fodbold, du. Hvad mener du? Den gang, du gik med den her, det var nemt. Det her, det er så nemt, du. Ja, ikke? De har udstyr i orden. Prøv lige at se. Det er hjemmelavet, eller hvad? Nej. Hvad? Jo, det er den. Den er det er hjemmelavet. Men det er ikke andet lavet. Nej, lavet. Ja, har du ikke? Nej. Nå, jamen det er sådan noget rigtigt, hvad? Jo, det er flot. Jamen, I er nærmest professionelle her i Vindblæs, er ikke det? Hvad har I se med fint? I har prøvet jakker, ens jakker og det hele. Ja, ja. Hvad? Det er elitespillerne, god idé. Er det? Hvad spiller I? Superligaen, eller hvad? Ja, det er sådan noget. Det er sådan noget i den due der. Nå. Du ved godt nok forskel på golf og så krokke, det er, dem der spiller golf, det er dem der er seksuelt aktive, det ved du godt. Der var lige under bæltestanden der, det er hvad vi tager med alligevel. Hvad er du har det egentlig? Det er blyklodser. Hvorfor? For at gøre den tungere. Nå, så kommer her, prøv at se. Har I set det, I andre her? Vidste I det? Ja. Jamen det er da lidt snyd, er det ikke det? Nej, overhovedet ikke.
Man har jo lavet en vis tunge, vel? Det er jo det, der er ret med mulle i armen. Jamen, er det ikke snyd, det der? Overhovedet, ja, nej. Må man godt det? Det er må man. Man må selv bestemme på mig. Man må selv bestemme på mig, der nu vej. Det er ikke. De der var ikke på. De her to, følger, de var ikke lige med. Prøv lige at holde den der, så. Den var ingenting. De var lige med. Den kan du godt bærke nu. Ja. Nå, jamen, hvad var? Nu skal jeg nok have noget af brugen til lue, alvor og alvor. Nå, jeg tror altså, nå. Men den er altså lidt bedre end de andre, den der, så. Det er helt sikkert, den er. Ej, ja. Du, altså, vi skal spille om. Ja, det er også det. Men du er en af de bedre, så, ikke? Nej, det er sgu. Nå, det er du ikke. Så det hjælper ikke en skid, det der. Ikke en skid. Det er spil, alle kan med til det her, ikke også? Nej, det er nemlig, ja. Det er forskellen. Det var jo det, altså, det der med det der med golf, der. Ja. Det kan alle jo med det. Ja. Bare de har et handicap og et eller andet slag, det er lige med, hvad det er. Ja, hvad handicap har I her? Vi har ingen, det er derfor. Ikke godt, når vi har dårlige ben. Nej. Det der, det hedder Fair Play, er det noget, det hedder inden for det her? Ja, det er helt sikkert, men det er lidt lunde uge. Ja, for I skyder hinandens kugler væk, ja, kan komme til. Ja, det gør. Det er da ikke særlig sportsligt. Jo. Ja, det. Du har holdt for USA, men jo, for modstanderen. Nej, det er det, jeg mener, det er deres, ja, ikke? Jo, jamen det kan godt være, det er han, som de installerer rigtig godt. Ja, ikke også? Kommer... Når du ser den swat der, dog, der kommer lige ind og skyder ham væk, det er han, han lige de to uger. Ja. Men det er sådan, det er. Vinder I nogensinde nogle kamper? Ja, ja, for satan, vi gør også noget ondt. Nej, rigtigt. Vi var da så tæt ved at komme på Sjælland, så det er helt uhyggeligt. Til DM? Ja. Er der noget, det her Danmarksvær, vi kokket? Ja, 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 det er så. Det var i Køge i år. Det var træls. Ikke kom med der. Nej. Hvorfor? Det gør der ingenting. Jo, det har været en god tur. Vi kender alle den sjæl derovre. Nej, det kan ikke om det. Jamen, vil lige sige, når I er ude at spille, spiller I for at vinde? Ja, fandme. Det gør nu træner vi, og der spiller vi også for at vinde. Gør I det? Ja, vi er jo let derovre. Vi er sportsfolk. Vi er sportsfolk til fingerspidsermål. Så ved du godt, hvad der foregår. Også i krokket. Alt, ja, det er nok nogen, der griner, at der går sådan nogle mænd, der spiller krokke. Ja, ikke også? Det er rigtigt. Så er ingenting med. Men de skulle prøve. Ja, så I går virkelig op i. Ja, det gør jo. Det er jo nødt i tab. Det vil være rigtig kig, jo. Okay. Det vil være rigtig. Ja, hvordan er går i år med turneringen? Har I vundet? Ja, nej, vi vil komme på bandepladsen. Det var da fint nok. Ja, det er fint nok. Ja, ja, vi har kun spillet i 3 år. Har I det? Så det er sgu fint. Ja. Og I træner sådan også sommer og vinter? I træner, ja, også her? 3 gange om ugen. 3 gange om ugen? Ja, det gør, ja, det gør vi om sommeren. Vi spiller kamp om mandagen, træner om onsdagen og træner om søndagen om lørdagen. Så. Ja, om sommeren altså. Vi, ja, træner lige så meget som over i Superliga-hold. Ja. Det er stærkt. Jamen, det er sgu fint nok. Det 3 gange om ugen, og vi er ikke bedre. Sammen, det er jo sammenholdet. Jo, vi gør så der. Det er jo sammenholdet, det gør herude, ja, sådan et bedre sted, ikke også? Ja, ja. Altså, nu kommer vi fra Luxtør. Det er ikke sikkert, hvor det kunne findes det sammenhold, som det er her. Imellem. Det vil sige, at I er købt ind af Vindblæs for, ja, at spille herovre. Det er det, vi er. Så I får de mange den spiller. I får kørefinger. Ja, det gør vi også. Ja, ja. Jeg vidste. Husk at opgive den. Ja, det gør vi også. Nej, det er svart. Jeg er ligesom kuglen. Det er så flot. Så hold da op, du. Det var held, var, ikke? God ej. Vil du prøve at hente ham? Gælder det også om at snyde modstanderen med et eller andet? Yes. Kan man det? Kan man snyde? Som til I er jo heldig. Sådan går og snakker lidt højt, så nu gør jeg sådan, så gør man noget helt andet. Ja, ja. Men det kan jeg også træffe, han gør så. Ja, så det er det bedst til at lyve. Ja, og nu er vi knud med, at vi er heldigvis gode til at lyve. Så prøver det, ja. Ja, vi prøver, men det er lykkeligt. Nå nej, vi prøver. Så bare du lægger ved siden af mig. Det går over. Ikke. Pis. Så må vi godt suge, som om vi har vundet en kamp. Jamen, man skal ikke sige, at det ikke gør noget for folk her i Vindblæs. Især hvis man er trængende. Udendørs toilet. WC. Lad os kigge indenfor. Sådan der. Så, ja. Ses. Kan du låse for mig, eller hvad? Sådan. Så ses vi. Ej, det er lidt koldt herinde, men ellers så fungerer det fint. Og så mangler der måske lidt lys, hvis man skulle sidde og læse et eller andet, mens man er på tønden. Hvor skyller man ud hen? Nå nej, det er bare hul i jorden. Okay. Så når man er færdig, så... Du skal være springet.
smutte. Du skal også vaske fingeren. Hvordan? Var klar. Ostemanden fra Vindblæs er kendt over hele Nordland, og så er ostemanden ført en dame, der hedder Bettina. Jeg regner med, at du kommer helt alene. Goddag. Goddag, velkommen. Ostemanden fra Vindblæs. Du er godt nok kold. Ja, det er fordi, vi har du at spille krokket. Nej. Jo. Fin krokketklub, der er heroppe. Ja. Ja, og så ostemanden fra Vindblæs er en kvinde. Ja. Hvad? Ja, det er skønt. Hvorfor laver du ikke om til ostekvinden fra Vindblæs? Jamen, det kan vi jo ikke. Ostemanden, det er jo det. Det er det, der kan. Det er det, der er det. Okay. Ja. Ja. Kom ind for. Hvad er det her så? Er det... Det her, det er jo ostelager, hvor vi så har den her lille bitte osteforretning lukket op tirsdag og fredag. Okay. Og hvis porten er åben, så kommer folk ind. Jeg gør det altså, ikke. Jo, fordi ved du hvad, så smutter vi derned og finder noget på hylderen. Hvad forstand har du på ost? Det... Har du spist meget ost igennem tiden? Det har jeg, men jeg har jo været heldig. Jeg har været rigtig, rigtig heldig, fordi at dengang jeg kom med i firmaet i 2001, det var sammen med de to gamle oste. Ja, de to gamle ostefolk der, ikke? Og ved du hvad, det er den bedste lærertid, man kan få. Ja, og jo, der fik jeg simpelthen rigtig, rigtig god hjælp og opbakning til at lære det. Ja. Og så elsker jeg ost. Du gør det? Ja. Du spiser ost hver dag? Hver eneste dag. Ja, helt nye er de ikke, men det er de måske lidt. Ja, fordi det... Det der, det er med tomatpesto, og det der, det er med basilikumpesto. Og man må ikke smage, nej. Jo, det må du gerne. Nå. Men vi har også en ostemad til dig, en kop kaffe. Eller til jer. Ja. Hold det op, det falder på et tørt sted. Ja, det kunne jeg. Jeg også når jeg er så kold. Ja, jeg tager lige smag på. Ja, det skal du. Det er meget, meget, meget populært. Det minder lidt om pizza. Og pizza? Nogle af børnene, når de kommer ind, så siger, det lugter også lidt af spejepølse. Men det gør det faktisk lidt. Ja. Det smager faktisk okay. Ja, det gør det. Det er rigtig godt. Mm-hmm. Hvad er den mest populære ost, du har? Vores mest populære her hos os, det er den fra hylden. Og det? Det er en Danbo. Nå, og der, en Danbo. Ja, men hos os, der hedder den fra hylden, fordi den helt gamle ostemand, Christen Bådsgaard, som der startede firmaet i 59, når han stod i forretningen, og så kunderne de kom ind, så lå osten jo her bagved fra hylderen. Er det rigtigt? Ja, og så sagde de jo hver gang, vi skal have den over fra hylden. Og så tænkte Christian, den skal da hedde den fra hylden. Okay, så og det er den hed lige siden, eller hvad? Det er den hed lige siden. Okay, den fra hylden. Det flytter man ikke, ja. Jamen, er Jan, er dig, der passer osten herinde, eller hvad? Ja, sådan. Det er det, jeg kan bruges til. Ja, ja, men det er også godt nok, så. Jo. Jo, bortset fra, de er jo godt lager, dem her. Er det sådan nogen, der er rigtigt? De er så arbejde med. Er det ikke det? Hvor lang tid, nu spørger jeg selvfølgelig dumt, hvor lang tid ligger de her? I dem her, de er cirka 50 uger. 50 uger? Ja, okay. Når vi sælger dem. Nå. Ja. Vender du dem hver dag, eller hvad? Nej. Nå. En gang med 14 stav, eller sådan. Så er du kun på deltid? Ja. Nej, jeg har mit fuldtidsarbejde, hvis en af os er ansat her i firmaet. Nå, okay. Du kom bare for at vende ost. I daglig tale, så går jeg for at være ostemandens mand, jo. Nå, okay. Det er mange, der ikke kan forstå. På den altså, måde, der. Nå, okay. Ja, det kan du godt regne ud, når ostemanden er en dame. Ikke? Så der er mange mand i huset? Der er en mand i huset. Okay. Ja, ja. Nå, jamen, og du spiser også meget ost, ja. Ja. Hva? Det kan vi undvære. Det skal vi have hver dag. Ja. Men man skal vide lidt om ost for at kan passe dem. Skal man ikke det? Altså, jo. Du skal sådan set vide, hvornår du er. Og det, vi er jo i lære hver eneste dag for at lære noget mere, jo. Jamen, vi har kun haft firma fra 2007. Ja. Så I slet ikke udlært endnu? Overhovedet, ja. Det tror jeg godt, det kan være mange år. Så man går ind og læser lidt om, og man hører, og man... Ja, så andre, nu er på RSO med i aftes, eller i går eftermiddag, og henter Les, så fortæller han mig jo lidt, og så kan jeg lære lidt om det. Okay, sådan. Små fif. Ja, små fif, ja. Så dem tager man jo med hjem, og... Ja. Hvor mange oster har I på lager lige nu? Sådan slag på fisk? 2.000-2.500 cirka. Nu også jul, ikke også? Der sker noget. Der skal noget mere på hylderen, ja. Jeg skal ikke? Jo, det skal den. Vil du gerne smage den allerstærkeste? Den allerstærkeste, du har, hvis du har. Og er du klar på det? Ja, nej, jeg er ikke klar på det, men det er altså... Det man er nødt til. Hvad hedder den? Den her, en dobbelt gammel rulle. jeg vil sige voldsom. Ja, okay. Så har vi ikke sagt for meget. Så har vi ikke sagt for meget. Prøv lige at smage. Hvis... Og så det eneste, du skal tænke på, det er bare, hvor fantastisk en ost, den smag, der er så gammel. Mm. Du rynker ikke på øjenbryn her, vel? Nej. Det gør du da heller ikke, vel? Er det ikke godt?
skal du have noget, der ikke er så stærkt. Mm. Mm. Hvad hedder den her? Jamen, den, jeg kan den ikke kalde den. Helt. Den smuldrer, og den gør det hele. Hvor langt her den ligger? Den her, den er omkring 2 år. Uden fis. Og det er sådan en ost her, den her, den er endda rigtig, rigtig flot. Men det er sådan en som den her, som når folk, de skal have med en lille bitte snaps til, eller med løg og sky på. Det smager så godt. Du må indrømme, prøv at smage eftersmagen nu. Ja. Er det ikke dejligt? Jeg prøver. Men den der, det er jo den der, som fatter, han må få. Fordi så er jo, at han derhjemme får skæld ud, fordi den lugter og sådan noget. Ja. Så er det bare at hænge den i en pose ude. Og så er det simpelthen udenfor. Mm. Ja. Ja, så ud og hænge den ud i græsset. Så har du alle kattene, de sidder nedenunder, men så det er med at få den op. Er der mange, der kommer og køber sådan en gammel svend der? Vi kan simpelthen ikke lave nok. Ja, rigtigt. Det kan vi ikke. Og det kan ikke, altså, den der er flot endda. Vi har nogle gange nogen, der er både helt brun og falder fra hinanden. Mm. Og de står, og de har julelys i øjnene. Når de ser sådan. Ja. Ja. Nej, kan vi få sådan en stærk ost? Så den er flot, den her. Ja. Det må man sige. Det er den altså. Jamen, vi siger tak. Det er til fotografen. Han vil gerne have. Her i Vindbæs, der er man helt vild med det, der kaldes traktorpulling, og der er faktisk 2 teams i byen. Det er Blue Dream og Red Lightning, og dem skal vi ind og besøge nu. De holder til her. Prøv at se på kaleren. Tak skal du have. Det ser flot ud, det der. Nå, det må være Blue Dream, det her, eller Dreaming, eller hvad det hedder, ikke også, det her? Jo, det er. De blå her. Ja. Er det jer, der er Danmarksmester? Ah, vi er jo kun nummer 2. Så vil du sige, det er de andre derovre? Ja, dem over siden er der med Danmarksmester. Har du nogen måde at gå og snakke med dem først, når de er Danmarksmester? Nej, gør bare det. Okay, så gør jeg det. Det var dem herovre. Det var jer, der var Danmarksmester. Ja. Ja, tillykke med det. Tak for. Det var godt, at du får beskidt fingrene. Det gør ikke noget. og hvad var jeres, det var? Det var Red Lightning. Mm-hmm. Ja. Og det er egentlig sjovt, det er to hold her i byen, her, 2 teams her i byen. Ja, ja. Og der er hold med lige her lidt uden for byen. Der kører man en EH. 3? Ja. Så. Jamen, hvad er det med jer og traktor her i... Jamen, i byen. Det synes vi godt om. Ja, og I godt konkurrere med hinanden. Og... Jamen, vi kører så i 2 forskellige klasser. Nå, på den måde. Okay. Det er lidt en fordel for at bevare venskab. Ja, hvis det nu er sådan, at han står og mangler lidt derovre, vil du så godt låne ham lidt? Ja, så hjælper vi hinanden. Det gør jeg godt nok. Ja. Så mere konkurrent er I, ikke? Nej. I skal skrue hele tiden på sådan nogen her, ikke? Jo, der er altid et eller andet, der skal gøres. Ja. Det er, fordi alle dem, vi kører imod, det er det også ven. Ja. Så der bliver skrue og skrue, ja. Og man skal altid prøve at optimere. Ja. Så udviklingen den stopper aldrig. Nej vel? Nej. Har I noget i ærme til den nye sæson her? Ja, lidt. Er det noget, du kan... Ej, det er, noget, det er måske ikke så godt at sige det. Ja, jo, det sker ikke noget ved, men vi skal lige have talt spareskillingerne, om der kan blive det. Nå, det er sådan noget. Ja. Ja. Det, større motor, men, eller hvad? Eller? Nej, men det er brændstofpumper og dyser og sådan noget, vi skal optimere lidt på. Okay. Og så vil jeg lave noget andet rørsystem til trykluften fra turboen. Okay. Ja, fordi en turbo, der sidder der på, ikke? Jo, den sidder herinde. Hvad er det for en motor, den der? Hvad er? Det er en Volvo-motor. Sådan. Okay. Original fra sådan 810 Volvo. Ud af 4, der er vundet gennem, som det er 3 gange. Ja. Så, det er sgu stærkt. Så der er noget, jeg skal leve op til, hvad jeg når vi lægger sted. Ja. Og så er I 4 brødre? 3 brødre? Ja, vi er 4 brødre. Ja. 4 brødre, som... Og så har vi en stor søster også, men hun er ikke så meget for... Men hun kom som det her på lidt. Ja. Og I er godt enes, sådan vi... Ja, det går fint, bare jeg får lov at køre. Men nu skal jeg lillebror til at køre, hvad så? Ja. Jo, men det... Har han skubbet dig i pinden, eller er det frivilligt, du giver dig? Ja, nu må han over prøve. Han har noget, han skal bevise noget. Ja.
skal til at lave en helt ny motor den her over vinteren. Nå. Den er kaput. Så I kan blive nummer et næste gang? Nu skal vi gerne blive nummer et næste år. Ja. Så hornretten er kommet herover i stedet? Ja, nu skal vi... Jamen kunne vi nu blive nummer et begge to i hver sin klasse, så ja. Var det det allerbedste. De dæk der, det er jo noget med... De er ikke her fra Danmark, eller hvordan var det? Nej, de er kommet fra USA, og det er dæk, der er simpelthen der er fremstillet til traktortræk. Fra USA? Ja. Det er lavet af Firestone derovre i USA. Det er da ikke helt billigt, så? Nej. Hva? Der skal putte lidt penge i. Hvis nu siger 50.000, er der noget den til der? Det er ikke helt ved siden af. Og det er så plus fælde. Hold da op. Så skal man gå op i. Det skal man. Hva? Ja. En ting som på med at træne og sådan noget, hvordan gør man det? Hvad med at træne og sådan noget? Jamen det kan man ikke rigtig andet. Man kan prøve at give en gas over på grusvejen. Og så er det spændende, det kommer noget, når vi holder foran sladen. Ja, og det kan man ikke rigtig... Nej, du kan ikke rigtig... Så I ved faktisk ikke, før jeg kommer ud? Nej. Om det holder skidt? Nej, overhovedet ikke. Ja. Så der enten så brister, eller så bare... Er det nogle gange, I tager hjem, hvor det er bare... Ja, men det er som det er sket. Det er træls. Ja. Så er langt hjem. Ja. I Vindbæs, der har man ikke kun en ostemand, man har faktisk også en fiskemand. Han hedder Carsten, og nu har vi smagt ost. Nu kan det være, at vi skal smage sild. Julesild. Men det er for Poul. Egentlig så skulle vi have startet med silden, og så osten. Osten, det er det sidste. Ja, så... Jamen, hvad er det med de der Pouls sild der? Hvorfor hedder de Poul? Det er fordi ham, der lavede dem, han hedder Poul. Jamen, hvorfor kalder man ikke Carsten så? Det er fordi, det er ikke mig, der lavede dem. Nå. Hvad specielt er det ved dem? Det kunne du ikke prøve smage. Ja. Her er fotografen. Nej, han kan ikke have mere, han har... Nej, det er Holger Erber. Hold da op. Er der noget specielt? Der er lidt specielt krydderi, noget dill. Eller, nej, det er ikke dill, det er nelliker. Dill, det er påskesilden. Nelliker? Der er nelliker i her. Hvad? Synes du ikke, det er dejligt? Jo, det smager faktisk rigtig. Ja. Mm. Hvad med en østers? Var det dig? Nej. Er du mand for det? Du har fundet kniven frem, så... Ej. Her den er stor, den der, mand. Den er stor. Det er lige det, ikke? Hvad? Det passer lige. Du gør det? Ja, ja. Nu tager lige det værste af det. Det er lige det værste af det. Du skal have den fulde fornøjelse. Jamen, så må vi have jer sammen. Det kan jeg være. Okay. Er det fint nok, så? Ja, det er vi da nøje til. Du står jo der. Du vil jo. Jo, jeg vil godt, men jeg skal lige... Er det sidste, det er det sidste sted, du har i dag, ikke også? Det er bare, hvis du skal på toilettet rigtig meget, så er jeg over nok, at du skal som andet sted. Jeg har det toilet over gården, eller hvor jeg er i skoven, der har jeg jo ja, der er jo det herovre. Det kom sammen, Mogens, nu skal jeg ned. Ja. Glædelig jul. Det er sådan noget, du skal sige, det smager godt. Ja, det er okay. Så er det så slemt? Åh, nej. Fint nok. Det er mere af det der... Altså, man er lidt mere bange for, når man ser det, ikke også? Altså. Man synes, det er mere konsistent. Ja, det er sådan det, ja. Det der, ikke også? Jo. Du har salmen på næsen. Jeg har salmen på næsen, siger du får gang. Ja, jeg fik det hele med. Ej, den er okay. Jamen, Carsten, tak for smagsprøve. Jamen, det var slet. Østers fra Limfjorden. Dejligt. Spis dem, Mogens. Ja, jeg har fået. Det burde sgu da ikke nærmere for ham til at komme forbi igen for. Det var alt her fra Vindbæs. Vi siger tak for alle de henvendelser, vi fik på Facebook. Dem fik vi rigtig mange af. Og husk, hvis du har lyst til at være venner med os, så er du velkommen på Facebook, Mogens og Peter. Indtil da, tak for nu og på gensyn. Peter,
damen, der har købt den her, har købt den i en genbrugsforretning til omkring 80 kroner. Det er den vel værd, ikke? Helt sikkert. Hun har gjort sit livs køb. Hvis du vil se, hvad den her er værd, så skal du se med i Mit kæreste eje. Tag med på en uhøjtidelig rundtur i det nordjyske erhvervsliv. Og få et kig ind bag kulissen på både små og store virksomheder. Når programserien På Job møder nordjyderne på deres arbejdsplads. Programmet blev præsenteret af Den Jyske Sparekasse. God aften. Her et sent nyhedsoverblik fra TV2 Nord. Tre personer er anholdt og sigtet for forsøg på manddrab mod en 50-årig mand i hans ejendom i Hobro i nat. Det er her i huset i udkanten af Hobro, den 50-årige bor sammen med en jævnaldrende kvinde, der nu er blandt de anholdte og sigtede for drabsforsøg. Jeg kender ham rigtig godt. Det gør jeg. Så det berører os der i hvert fald. Det er helt sikkert. Ja, det gør det. Men hvad der er sket, det ved man jo ikke. Finn Jensen har kendt den 50-årige i flere år. Han har forretning lige ved siden af, hvor det voldsomme knivdrama fandt sted. Det er jo uanset, hvad der sker, når han så kommer der bag på en af det også. Men at det er nogen, man kender så meget godt som dem her, det synes jeg, det er jo tragisk. Den 50-årige er indlagt på intensivafdelingen på Aalborg Sygehus og er i livsfare efter knivoverfaldet. En stor narkoproduktion er afsløret i nærheden af Aalborg. Nordjyllands politi har anholdt fire mænd sigtet for omfattende narkoproduktion. De har ifølge politiets oplysninger indrettet et hus i Aalborgs opland til noget, der minder om et laboratorium, hvor de har produceret op til 45 kilo amfetamin. De anholdte er en dansker og tre hollændere, og Nordjyllands politi arbejder i øjeblikket sammen med hollandsk politi for at finde ud af, hvor den store mængde narko skulle afsættes. De fremadrettede efterforskningsskridt, dem kan jeg godt ikke kommentere på nuværende tidspunkt, men vi vil selvfølgelig interessere os for, hvem der i givet fald skulle aftage sådan en mængde som det her. Kommer der flere anholdelser? Det kan jeg ikke afvise. Vi er stadigvæk midt i efterforskningen, og hvad der sker fremadrettet, det er umuligt at spå om. De fire anholdte nægter sig skyldige, men er fortsat varetægtsfængslet frem til den 19. december. Et flertal i Folketinget blev i dag enige om et nyt 4-årigt forsvarsforlig. Fremtidens forsvar har været til debat de seneste måneder, og ikke mindst lukning af kaserner og tjenestesteder har været blandt stridspunkterne. Dagens forsvarsforlig gav ikke noget svar på, hvem og hvad der skal lukkes. For de syv partier bag forliget vil nemlig lade det være op til forsvarschefen at pege på, hvilke kaserner, tjenestesteder og enheder, der er brug for. En proces, der kommer til at tage minimum 4 måneder. Noget af det, vi er blevet enige om, det er blandt andet at effektivisere logistikken inden for forsvaret. Og det betyder i hvert fald for Nordjyllands vedkommende, at der kommer flere arbejdspladser op, så der kommer mere op til trænregimentet i Nørresundby. Det ser ud til, at Nordjylland kommer godt ud af det i forhold til det, der ligger der. Og så skal vi have et nyt inspektionsfartøj, og de tidligere er blevet bygget i Skagen og hos Carstensen, så det er der også stor sandsynlighed for, at det kommer til at ske igen. Og forsvarsforliget gælder fra 2013 til 2017. Aalborg DH kunne i dag præsentere holdets nye cheftræner. Det bliver den 27-årige